Forever sindssyg. Kommer der Næstved 2014. Spæser, hvad laver I? Tid du bare på. Ready to be sindssyg for en hour. Ja. Are you ready to be sindssyg for 2 hours? Ja. Hvor? Are you ready to be sindssyg for a week? Ja. Are you ready to be sindssyg forever? Ja. Velkommen til Retardo og Retardos køkken. Hvad mangler du? Ja. Hvad er der, Maja?